billetter. Ja, ude fra klubben. Den vej. Jeg var nødt til at køre ind og hoppe og springe af. Min lort er kraftedeme værre, det er helt ryg nu, det er helt brændt endnu. Jeg skal bare af. Tænkte, det kan ikke mere nu. Jeg brænder op. Har du dummer dig med at varme på din? Ja, og så det der. Ved at vise ned, så rammer jeg den kant der. Åh, oh, fuck. Det er 1,87. Der skal køre mere end 20.000 km. Jeg ser 32 lande i Nordafrika, Mellemøsten og Europa. Og det er den samme motorcykel, men det er en ny kører, når man kommer til et nyt land. Og det er pisse ærgerligt. Ja, det er rigtigt. Og vi var så heldige, at den skaldede kok, han sagde bare ja inden for 15 sekunder og sige, det er mig. Så vi har fået Olsen til at køre motorcyklen. Yes. Her i Danmark, fra Esbjerg til Aarhus, og nu til Odense, og i morgen fortsætter vi mod København. Ja, og så er det jo herligt at kunne stå her et sted, hvor man kan sige, at H.C. Andersen og nogen stod for, at rejse er at leve. Så, og det er jo i hvert fald også det, at hele fællesskabet omkring Harley og Hop, man kører. Og hvordan har det så været og de første? Nu har du været afsted i 400 km. Ja, det har været ganske fortræffeligt, og jeg må sige, at i dag den overgår på alle måder mine forventninger. Jeg har set altså, så mange mennesker, der dukker op her og har kørt med på turen. Det var noget af et projekt at holde orden, så vi alle sammen kunne komme med over. Og der er nok nogle bilister ude på vejen, der er lidt sure på os, men vi er lige glade. Fordi vi er nemlig glade. Så sådan skal det være. Det har været super forrygende, og det har været en super stor ting at være en del af det her. Virkelig tusind tak. Og få lov til at køre den Harley. Det er den første tur, skal det også lige siges, som Harley Davidson nogensinde har lavet på den her måde. Så at være den første i Danmark, der har gjort det, det var mig. Det er jeg meget, meget stolt af. Virkelig. Og så er jeg helt benovet over så mange mennesker, der er dukket op. I skal virkelig have tak, og det mener jeg virkelig fra hjertet. Det her, det er så stort for mig i hvert fald, og jeg håber også, at I alle sammen har haft en fantastisk tur. Det er jo forrygende, og det er jo også en del af det, som Harley Davidson har formået igennem deres lange levetid. Det er jo at samle folk og få noget socialt ud af det, og man kan samles på den her måde med en interesse, som vi alle sammen deler. Det ender jo i Helsingør. Og der har jeg jo pudsigt nok, og det er altså helt tilfældigt, men der har jeg lige en butik liggende, så jeg kan jo godt lige tage en tur mere. Jeg kan måske godt gå over Transvanske et øjeblik, måske. Så skal det være, ja, sådan skal det være. Og så er der jo disket op her fra kokkens side med stegt flæsk og persillesovs. Yes. Hvor svært kan det være? Men inden, ja, så synes jeg lige, vi skal omkring hos den for, da den første Harley Davidson, den rullede ud. Og det er egentlig et skam, at han ikke døde at blive så gammel, fordi han deler simpelthen den ånd, som I repræsenterer. For Andersen, der var det at rejse, det var simpelthen at leve. Jeg mener, at Harley Davidson, det der er en slogan, det er live to ride, ride to live. Det er det samme, som andre siger, at han rejste. Han rejste på Odense, da han var 14 år, og han forlod hjem og familie, og så var han på graven i Frasen, fordi han havde ikke fast bopæl. Han var en rejsende, og han sagde meget tidligt i sit liv, at jeg tilhører verden, jeg er en verdensborger. Han rejste så meget, at det skulle. Ja, jeg har jo den her lille restaurant, der ligger nede på hjørnet der, lige på modsatte hjørne af H.C. Andersens hus. Og vi er blevet sådan, jeg kører ikke desværre ikke på motorcykel, men vi er blevet lidt med til at være med i det her fantastiske arrangement. Og det vi står for, det er, at vi laver lidt smags for at kunne stikke fisk og persillesov lige her om 5-10 minutter. Så kan okay. Det var godt. Ja, det var fantastisk. Det var bare fedt.
Rosen, han kører lige lidt for mig. Så kører vi så til Helsingborg, og så kører vi så til Helsingborg. Så ikke bare, tak fordi I kom endnu en gang, og så lad os da gå igen. Bare måske lige indenfor eller et eller andet, ikke? Nå, det er sådan, de er det var bare det. Værsgo, må jeg tage en kop kaffe eller? Ej, det er dejligt. Der er en solvand eller en øl, der er i det.